Værsgo, du er hermed bortvist. Nej. Jo, det er du. Vi har holdt et møde, og det er enstemmigt blevet besluttet, at du er bortvist fra i dag. Hvad har jeg gjort? Hvad har jeg? Ej, jeg har simpelthen ikke tænkt mig at sidde og forklare dig, hvad det er, du har gjort. Det ved du udmærket godt selv. Og det her, det er et sted for normale mennesker. Normale? Ja, for normale mennesker. Jeg er normal. Nej, det er du virkelig ikke. Du er syg, og du skal have hjælp. Men det bliver ikke herfra. Så vores veje skilles her. 2 timer, siger vi farvel. Nogle spørgsmål, siden du... Fuck dig. Klart. God bedring. Hey, hvad sagde de? Tal lige til mig. Vent! Hvad sagde de til dig deroppe? Handlede det om... Jeg synes ikke, det er godt at se dig. Prøv at lade os komme videre. Det... Alt er godt nu. Jeg synes, du er uhyggelig. Jeg kan lige finde på at gøre dig noget, ikke? Vel? Kig lige på mig. Må du ikke bare være sød og gå? Jeg har ikke lyst til at ses ved siden af dig. Hvorfor undgår du mig? Nu taler du fandme med mig. Hvad vil du vide? Ser du noget om mig? Kan det ikke være lige meget? Nej. Ser du noget om mig? Hvor skal det handle om dig nu? Om mig? Det er sgu da dig, der... Jeg kan ikke være en del af det her. Ikke længere. Passer på.
Eller dig næste gang. Du er syg. Hvad handlede det der om? Resten af skolen siger, du er fucking mærkelig. Men de har ret. Jeg er fucking mærkelig. Du vil også ryge? Ja, jeg vil også ryge. Tak fordi du spørger. Some pleasure.